I denne uge udsender han sit nye album med titlen Du glade verden. Her kommer Kim Larsen. God aften, Kim. Velkommen til. Hvem i dit liv har du lært mest af? Det er vel nok min dame i virkeligheden. Ja. Det tror jeg. Den nuværende? Ja. Ja. Hvad har hun lært? Jeg har også lært noget af de andre. Hvad har hun? Hende, jeg er sammen med nu, hende har jeg lært mest af. Hvad har du lært af hende? Det er svært at definere. Ja. Ja, det er det. Men hun holder mig ligesom på plads, altså med sin kvindelige klogskab. Når jeg kommer lidt for højt op i skyerne, så kom lige ned, kammerat. Så engang, jeg tænker... Hun sagde også til mig, da jeg skulle herind. Lad nu være med at være sur. Ja. Smil og vær glad. Ja. Ja. Så jeg prøver. Går du at være sur ellers? Nej, ikke ellers, men en gang imellem. Det er du vel også. Det sker. Vi kan da ikke være glade hele tiden. Nej. Så bliver det glade vanvid. Hvad er du sur over? Når du er sur? Nu er jeg ikke sur. Nej. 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 Jeg siger engang, jeg tænker, at vi skal starte med at gå 30 år tilbage i tiden. Næsten 30 år tilbage i tiden. Det her er stadigvæk den mest solgte plade i Danmarks historie. Midt om natten. 650.000 eksemplarer har den solgt, og op mod en million danskere så film i biografen. Utroligt. Du har meget af Benny, ikke? Vi er venner. Hvorfra, Kim Larsen, fik du ideen til filmen? For ideen var din jo. Altså, den må være kommet af, altså i slutningen af 60'erne, eller fra midten af 60'erne, boede jeg jo på Christianshavn, ikke? Jo. Og jeg boede i noget gammelt slum, der hed Sofiegården. Ja. Og hvor man var flyttet ind, altså når man flyttede hjemmefra i 1965, der var boligsituationen lige så sindssygt, som den er nu. Ja. Men dengang var der jo, man havde den fordel, at der lå ghettoer rundt omkring, altså gamle kondemnerede huse, meget på Christianshavn, ikke? Jo. Hvor de gamle beboere var blevet jaget ud, og, eller også var de flyttet frivilligt, det er godt at vide, men de stod i hvert fald tomme, og så flyttede vi ind i ly af mørket, og der boede vi til en meget lav husleje, som vi betalte over på et eller andet fyrskib, der lå i kanalen, ikke? Til en eller anden mand, der havde med det der kondemneret at gøre. Det var vist også lidt ulovligt. Det var der meget, der var dengang, ligesom nu, men lidt på en anden måde dengang. Men så blev man jo vant til at bo i det der slum, og så efterhånden så byggede vi det jo op, fordi vi var jo alligevel små borgerlige mennesker, som godt kunne lide, at det var pænt, og der var potteplanter i vinduerne og sådan nogle ting, ikke? Jo. Og så kom de jo altså, så kom de jo at rydde Sofiegården. Og senere hen flyttede jeg hen i noget, der hed Stærekassen. Den kom de også at rydde. Og det er jo klart, når man sådan har oplevet sådan nogle situationer, hvor man synes, at ens borgerrettigheder bliver trådt under fode. Det er jo klart, at det på en eller anden måde leger sig i ens bevidsthed. Så det kommer ud gennem sange, og det kommer ud gennem nogle historier, man fortæller. Og nu kommer vi til pointen, uden at du afbryder. Skal du ikke lægge den blyant lidt? Jeg afbrød næsten. Ja, du afbrød jeg var næsten. Lige ved det. Nej, nu skal jeg nok fandme mig i korthed. Det kan du godt lide. Summa summarum, da jeg så sad i Amerika, hvor jeg boede. Jeg boede i New York fra 1980 til 1983. Ja. Og når man er langt hjemmefra, så betyder det danske lige pludselig meget mere, end man troede. Blandt andet havde jeg en mærkelig drøm, hvor jeg drømte, at jeg døde i New York og blev begravet i amerikansk jord. Og det var en forfærdelig tanke for mig. Men den tanke havde jeg aldrig forestillet mig, at jeg skulle få. Vel? Altså sådan nogle mærkelige tanker kan man få. Og det er der opstod lige pludselig, selvfølgelig med bagslag for tiden som ghettobeboer, ikke? Og ghettoudsmider blevet, ikke? Der kommer så den historie, der dukker op om, der handler om midt om natten, ikke? Hvor man bliver smidt ud fra et eller andet hus. Ikke? Og du har sagt, du kunne ikke have skrevet dem, hvis ikke du havde været i USA? Det tror jeg ikke. Jeg tror netop det, at man sad i, ikke i landflygtighed, men i udlandet. Det gjorde, at man fik et nærmere forhold til noget hjemligt. Så det var en hjemstavnsberetning i virkeligheden? Altså, jeg vil også sige det på blikkersk, ja. Okay. Jeg vil sige, det må jeg lige skylle ned med. Det må ja. Du hellere gøre. Jeg vil lige vise dig et klip til eller to. Benny for fanden, hold nu op. Vi er da venner, ikke? Det har vi altid været. Venner? Det var satans. Hvad lavede Susan så i din seng forleden nat? Specie er på junk, og hvor der er junk, er der pusher. Og hvor der er pusher, er der politi. Og hvad så? Hvem har givet dig ret til at bestemme alting? Du er ikke blevet valgt til borgmester. Borgmester? Bare bekendt, at vi ikke valgt nogen borgmester herude. Nej, men det ser ud til, at vi har fået en politimester. Kim Larsen, du lavede jo filmen sammen med Erik Balling. Ja, heldigvis. Og der må man lige opdatere folk. Det var jo Gasolin, toppen af dansk rock, der mødes på det tidspunkt med toppen af dansk film, Erik Balling. Hvorfor blev det ham? Det var fordi, at min daværende impresario, Knud Torbjørnsen, han kendte ham. Og så på et eller andet tidspunkt sagde han, var der ikke noget med en film eller et eller andet, hvad jeg sidder og lavede over i New York? Sådan talte han. Ja.
Og så, sagde jeg, jo, men jamen, det havde han snakket med Balling om, fordi Balling stod og manglede en idé, så vidt jeg kan huske. Ikke? Og så sagde han, jamen, kan du ikke tage ud til Balling, og så kan I snakke om det? Og det gjorde jeg så. Så mødte jeg til møde hos Balling og Bas. Og de sad for bordenden med hver sit glas whisky. Og jeg sad som sådan en lille skoledreng med mine 10 sider og rystende hænder og sagde, ja, så sker der det, og så siger han Benny det, og så siger han det. Nej, sagde Balling, den holder ikke der. Nej, sagde Bas, han stammede lidt, så sagde han, hvad nu, hvis, nej, sagde Balling. Og Balling kom ikke med nogen idéer, ikke ved det møde, vel? Men han sad bare fra brønden og tyndede tomfinger, tog lidt af whisky en gang imellem. Og så Bas der, jamen så hvis det var så 10. forslag, sagde Balling, jo. Og så blev Bas, han blev lige så glad som en lille dreng, altså som om det var Balling, der havde kommet med forslaget. Og så skrev jeg ned, og så sagde Balling, nu kan du gå hjem og lave manuskript på 120 sider, cirka. Det gjorde jeg så. Og hvorfor lyttede du? Du siger, at du talte som en lille skoledreng. Hvorfor gjorde du det? Fordi de vidste mere end mig. De har lavet huset på Christianshavn. Først og fremmest Matador. Matador? Ja. Ja. Matador, det var der, hvor jeg tænkte, har Balling, han er god nok. Ja. Og hvad lærte du af det? Hvad lærte du af samarbejdet med ham? Ej, altså alt det, man skal lære. Altså, ja, hvad man lærer man? Altså, jeg lærte for det første at skrive et manuskript på 120 sider. Ja. Ikke? Det var en stor mundfuld. Det tog mig 3 måneder. Og så lærte jeg tal tydeligt, selvom jeg godt kunne høre lige nu, at det ikke var særligt tydeligt, ja. Jeg snakkede der. Men det sagde Balling hele tiden. Tal tydeligt. Og så, når man havde lavet en optagelse, så sagde jeg, ej, det tror jeg godt, jeg kan lave bedre. Så sagde Balling, det tror jeg ikke. Videre. Nu sagde du før, at du sad i New York og skrev, at du længtes efter Danmark. Du kunne ikke klare tanken om ikke at skulle hjem igen. Men det er jo en historie om nogle mennesker, der melder sig ud af samfundet, fordi de er utilfredse med samfundet, som det er. De prøver at skabe et andet samfund ved siden af, og det går, som vi så før, galt. Der er misbrug, der er jalousi, der er voldsanvendelse. Alt, hvad der var af problemer i det gamle samfund, det tager de med sig til det nye. Ja, sådan går det. Er det sådan, det er? Sådan går det åbenbart. Ikke? Det kan vi jo se. Sådan går det. Men alligevel... Altså, hvis det skulle være devisen for ikke at lave noget nyt, så skulle vi jo aldrig lave noget nyt, jo. Nej. Vel? Altså, men det gør vi jo hele tiden alligevel, ikke? Vi laver computer og ting og sager, og opdager så, efter at vi har gået og besunget, hvor dejlige de var, så opdager vi jo, at verden ikke er blevet bedre af den grund, ikke? Men vi fornyer os jo alligevel hele tiden. Men det er jo... Ikke menneskeligt. Vi fornyer os jo ikke menneskeligt. Menneskeligt er vi jo stadigvæk på stenalderplanet. Men teknisk, der er vi jo blevet helt fantastiske. Vi har fået flyvemaskiner og alt muligt, ikke? Men din grundholdning er det, som du lige sagde der, nemlig, vi fornyer os ikke menneskeligt. Vi er de samme, som vi var. Ja. På godt og ondt. Ja. Men da du laver den film, du beskrev før det op igennem 70'erne, hvordan du boede på Sofiegården osv., du skriver det manuskript på et tidspunkt, hvor der jo er mange mennesker i Danmark, der drømmer om, at man kan gøre tingene anderledes. Altså som vil sige, nej, vi kan skabe et andet samfund, vi kan skabe en anden måde at leve på, hvor der vil være mere kærlighed. Mere loyalitet, vi kan gøre os fri af konflikter og mange af de ting, som hærger det samfund, vi kender. Hvorfor troede du ikke på det? Det er en ting midt imellem, vi i virkeligheden skal snakke om. Fordi det er ikke noget med, at man tror, man kan gøre verden bedre. Det er et spørgsmål om, at verden ikke bliver værre. Og det vil sige, at hvis du opdager, at der er nogle tiltag, som gør, at landet, eller det land, du er i, og staten, bliver mindre demokratisk, så går du selvfølgelig til modstand på det, fordi man er opdraget demokratisk. Mm. Jeg er opdraget til i skolen. Sig frem. Tag løs. Ikke? Giv dit besøg med. Det er, hvad demokratiet kræver af borgeren. Ikke? Fint. Så er jeg opdraget med det. Og det vil sige, at når man så opdager, at der sker noget forkert i samfundet, så siger man, hey, det er da ikke rigtigt, det her. Altså for eksempel, at man ikke måtte bo i sådan en ghetto der. Hvorfor dog ikke det, når der ikke er boliger nok alligevel? Lad os nu være retfærdige. Lad os lige prøve at få tingene til på ordentligt på plads. Det behøver ikke være, fordi man vil lave en bedre verden. Nej. Man vil bare gerne have, at den verden, man levede i, var nogenlunde retfærdig. Så du vil hellere, du tror mere på, at man kan gøre det samfund, vi har, en smule mere retfærdigt, end du tror på, at man kan bygge et helt nyt samfund? Ja, faktisk. Jeg er ikke revolutionær. Nej. Jeg tror ikke på revolutioner. Det ender altid med guillotiner og sådan noget. Og Stalin og narkiskud. Det tror jeg ikke på. Jeg tror på, at når man har nået et vist punkt, som vi heldigvis herhjemme i løbet af de sidste 150 år er nået til, uden forfærdelig mange blodsudgydelser, nemlig vi er nået frem til noget, der ligner demokrati. Og det er stort. Det er stort, at vi to kan sidde her og snakke frit af leveren, uden at skulle se os over skulderen, og passe på, hvad naboen siger eller lytter til. Ikke? Jo. Godt. Så længe er det godt. Nu slap jeg troet, men det er et eller andet med, hold det ved lige. Ja. Først og fremmest. Og når du siger, fordi det, du skriver midt om natten på et tidspunkt, hvor der er mange mennesker, der har en anden drøm. Der er mange, der forestiller sig, nej. Clemen, jeg skrev den. Jeg skriver den ikke.
Nej. Jeg skrev den. Du skrev den. Ja. Du skrev den på et tidspunkt, ja, hvor der var mange mennesker, der mente, at man kunne smide det eksisterende ud. Ikke? Altså, der var noget grundlæggende galt med samfundet. Nu sidder du og siger, vi har opnået en masse ting, og der ville masser af mennesker i de samtidig dengang have sagt, det passer ganske enkelt. Ikke? Vi må gøre det bedre. Vi må prøve at gøre det grundlæggende. Det var jeg ikke en del af, det der. Og du har jo sagt, du har aldrig været venstreorienteret. Nej. Hvorfor blev du ikke? Jo, jeg er venstreorienteret, men ikke socialist. Det er jo to forskellige ting. Hvad er forskellen? Forskellen er, at man godt kunne kalde folk for venstreorienterede, selvom de ikke var socialister. Og de radikale i 70'erne eller i 60'erne, det blev også tit kaldt for venstreorienterede. Ebbe Reich var radikaler, han blev kaldt for venstreorienterede. Så det havde et andet, ordene havde en lidt anden klang dengang. Når man sagde venstreorienterede, var det ikke nødvendigvis at være socialist. Og hvorfor blev du ikke socialist? Det var på grund af Stalin og alt det der. Jeg kommer fra et hjem, altså, hvor det i hvert fald ikke var kutumen, altså. Altså, det var, jeg kan huske den dag, Stalin er døde, der gik jeg i første klasse. Der sagde min mor, ja, djævlen er død. Jeg sagde, er djævlen død? Hvad skal det sige? Så jeg viste mig et billede af Stalin i avisen, sagde hun der. Din mor vaccinerede dig mod socialismen? Min mor og hele hendes slægt var jo grundtvigianere. Ja. Ikke? Og højskolefolk. Radikalt tilknyttet. Altså fra den gamle Hørup-ting. Ikke radikalt, som de er nu, men som de var engang, ikke? Og det har været faldet meget naturligt at være med i den afdeling der. Men ligger der også i det, fordi når du protesterer i de her år mod dem, der vil sætte regler for, hvad man må ryge og hvad man må drikke osv., ja, ligger der også, at du er grundlæggende skeptisk over for folk, der prøver at fortælle andre, hvordan de skal leve deres liv? Jeg synes, det er nedbrydning af demokratiet. Altså hvis man skal lave en rygeregel, så vil jeg sige, at man må gøre det på den måde, man siger, at det må værtshusholderne og restauratørerne selv bestemme. Altså, her må I ryge, eller her må I ikke ryge. Nu er du vært i aften, og du har sagt, Kim, du må godt ryge et smøg. Altså ryger jeg en smøg. Hvis nu du havde sagt, det må du ikke, så havde jeg enten sagt nej til at komme, eller også havde jeg ladet være med at ryge. En af delene. Havde du sagt nej til at komme, eller havde du ladet til graven? Den hemmelighed, den må du tage med dig i graven. All right. Ja. Du har sagt, at hvis du nogensinde skulle have stemt ja til EU, eller nogensinde skulle finde på det, så skulle det være nu. Hvorfor det er rigtigt? Ikke fordi jeg kunne finde på det, tror jeg. Nej. Ikke fordi jeg kunne finde. Måske, jeg ved det ikke. Nej. Men Merkel. Altså, og nu er jeg jo ikke politisk særlig velfunderet, men jeg vil sige, at når sådan en dame som Merkel, hun rækker hånden ud og siger, lad os prøve at få det ordnet, lad os prøve at være i samme båd hele banden, så bliver jeg blød om hjertet. Lidt sentimental er man stadigvæk. Så det er, vi er tilbage, hvor vi startede i virkeligheden ved de stærke kvinder? Der er også stærke mænd. Jo, jo. Ja, ja. Men når Merkel siger noget, så tænker du, det kan være, hun har... Jamen, hvis det havde en mand, havde jeg tænkt det samme. Hvor skønt. Altså, at række hånden ud og sige, lad os holde sammen. Det er nu, vi skal holde sammen. Vi er på skideren. Lad os holde sammen. Lad os få det bedste ud af det. Lad os hjælpe hinanden. Og selvom vi godt ved, at der sidder nogle milliardærer nede i Grækenland og Italien, og der er både ditten og datten af folk, der sagtens kunne spytte i kassen, hvis de gad at være noget for deres land, ikke? Så kan man bare sige, jamen skidt med dem, skidt med dem. Nu prøver vi at finde ud af det som et folkeligt samvirke. Ikke? Det er jo overraskende, at du siger det, Kim Larsen, ikke? Fordi jeg tror, der er mange, der på det her tidspunkt måske sådan støttede EU lidt for 5 eller 10 eller 15 år siden, og kigger på det nu og siger, nu er det brudt sammen, nu kommer det aldrig ud af stedet, nu må vi koncentrere os om at klare vores egne problemer herhjemme. Nu, vi har ikke døjet del i deres trængsler, nu tager vi også af danske forhold bag danske lover, og så må de andre selv om det. Og så går du i virkeligheden den anden vej og siger, nej. Det er, fordi det er svært. Så er det altid interessant. Når det er nemt, så er der ikke noget ved det. Når noget det bliver svært, så er det interessant. Det er ligesom, det er nemt at være dum svin, det er svært at være god. Derfor interesserer det mig at prøve på at være god, selvom det ved Gud ikke lykkes. Det skal jeg skrive under på lige her på stedet. Men jeg synes, det svære, det synes jeg altid er værd at tilstræbe. Kan du se det ske? Altså, jeg mener, du har levet gennem en periode, du er født lige efter krigen, lige der på det sidste, ja. Det. Og du har levet gennem den periode, hvor man har bygget EU op. Der var jo en tanke om, at det skulle være, om ikke en stat eller en nation, så et fællesskab, hvor vi gjorde det, som du efterlyser. Nej, det startede. Det startede på en lidt anden måde. Det startede nemlig med, at der var to fraktioner. Ikke? Der var Romtraktaten, som vi det husker, og dem, der var de andre. Ikke? Jo. Det hed ikke ETA og EFTA? Det tror jeg nok, ikke? Jo. Okay, så det var to konkurrerende statsmonopoler, der arbejdede mod hinanden. Allerede der synes jeg, det begyndte at blive lidt odiøst. Ja. Og da så den ene fraktion fik mest held med sig, ikke? Jo. Så skal vi det over alle sammen. Ikke? Men, og det brød jeg mig ikke om. Jeg kan ikke fordrage medløberi. Nej. Nej. Så i det øjeblik, at flertallet går den ene vej, så går du den anden? Ikke nødvendigvis. Altså, da de så alle sammen godt kunne lide Beatles, så kunne jeg også godt lide. Okay, ja. Så Beatles er undtagelsen? Ikke kun undtagelsen, der er mange undtagelser. Men så forklar mig her, kan det lade sig gøre? Altså, nu siger du kan i virkeligheden godt lide
hvis det Angela Merkel siger, at nu skal vi holde sammen her, der er en krisesituation, så må vi gøre det i fællesskab. Det har du sympati for. Jeg er vild med solidaritet. Det kan jeg godt lide. Kan man, solidaritet, det gør, at tingene blomstrer. Men hvis det er sådan, Kim Larsen, at danskerne i øjeblikket er optaget af deres egne problemer, og vores egne løsninger på de problemer, vi har her i landet, kan man så overtale dem til at sige, nu skal I tænke på jer selv som europæer? Hvad for nogle danskere mener du? Også alle sammen. Det er da ikke de smarte drenge. De henter arbejdskraft ude østpå. Så de melder deres egen kage på en helt anden måde. Men der er mange danskere, der i øjeblikket sidder og tænker, resten af Europa, de må sejle deres egen sø, fordi nu skal vi tage os af de problemer, vi har her. Jo, det må de jo tænke, som de vil. Men ser du, kan du sælge dem på... Du kan godt sige, du kan godt lide solidaritet, siger du. Ja, kan man, jamen, jeg skal ikke sælge noget her. Nej. Hvornår tænkte du, det kan være, at Merkel har ret? Hvad fik dig til at få den tanke? Jamen, er det ikke meget indlysende? Altså, hvis der er en politiker i et mægtigt land, der siger, hey, lad os holde sammen. Det der er en pragtfuld ting. Det kan man da, det synes jeg ikke, man kan være imod. Jeg kan i hvert fald ikke. Og nu skal vi tale om... Plus, at jeg ved... Fra historiske ting, undskyld, jeg afbryder. Nej, du er velkommen. Plus jeg ved, ja. Nå. Plus jeg ved, jeg kan godt lide folk, der afbryder. Fra historiske, ja, du kan lide dig selv, garanteret, ja. Men jeg kender jo fra historien, at de perioder, hvor folk har holdt sammen, der er det gået godt. Og de perioder, hvor de har bidt af hinanden og været imod hinanden, og når naboen angiver den anden for sort arbejde og sådan noget, så går det dårligt. Lad os høre en gang. Nu skal vi tale sangskrivning. Og du sagde til mig, da vi snakkede sammen forleden dag, at melodierne de er lette, og teksterne de er svære. Ja. Prøv at tage gitaren op en gang, hvis du vil. Hvorfor det? Ja, hvorfor? Vil du være mig til at spille noget? Ja, måske om lidt, men jeg skal høre først. Du siger, at melodierne er lidt, men teksterne er svære. Hvorfor er teksterne svære? Ja, det må du spørge mig her om. Jeg ved det ikke. Du fortalte, at Jutlandia lå længe. Ja, melodien kom hurtigt. Melodien kom hurtigt. Den kom på et sekund. Jeg skal se, om jeg kan huske det. Første vers og tredje vers. Ja. Og så var der et midtervers, som lå. Hvor længe lå det? Ja, et par år. Et par år? Ja, altså jeg havde første vers, og jeg havde tredje vers. Og det var jo bare, hvad skulle man sige, stemningsbeskrivelser, ikke? Jo. Og det er altid nemt, ikke? Men handlingen, jeg tror, vi skal have den lidt længere herovre, jeg tror da, ikke? Eller også, der rykker jeg bare stolen. Her tekniker. Så du siger, beskrivelsen er han har været, han har, jeg synes lige, den herre, han har været i showbiz og ansat i Danmarks Radio. Var det 36 år? Ja. Skal vi ikke lige give? Ja, okay. Det er hans skyld, man kan høre, hvad vi siger. Det er rigtigt. Ja. Så det, han bærer også ansvaret for det, kan man sige, ikke? Det gør han, ja. Første vers har du skrevet af Jutlandia, tredje vers har du skrevet, og så siger du, det, der er inde i midten, det er mamma. Ja. Når drengene skal i krig, sejler kvinderne forbi. Ja, nemlig på de røde korsmalede skibe. Det var essensen. Hvad er det, der får mænd til at gå i krig? Er det kvinderne? Og hvis det er det, ikke? Den gamle historie med, at hvis fjenden kommer, så bliver jeres damer voldtaget, ikke? Og så går mændene i krig, ikke? Også, måske også for at bevise over for kvinderne, at de har potens, og de er tabre, ikke? Jo. Og kvinderne, og står og klapper dem, når de drager ud af byen som friske soldater, ikke? Og når de så ligger ved at forbløde, så kommer kvinderne som en anden Florence Nightingale og lapper om det sammen, ikke? Det der mærkelige spil der, det var handlingen. Det var det, jeg ville frem til, men det tog også to år. Du har sagt for nylig, at du føler altid, at man er til eksamen i en vis forstand. Ja, det er man jo også. Føler du, at du er til eksamen, når du skriver tekster? Lige nu er jeg til eksamen hos dig. Nej, du er der, Clement. Hvor er censor? Det er... Føler du, at du er til eksamen, når du skriver tekster? Ja, det gør jeg. Det gør jeg. Det føler jeg ikke så meget, når jeg skriver musik. Nej. Altså, musik, det ved jeg, jeg gør det ikke om dagen som regel. Vel? Altså, der kan godt komme et pludseligt indfald, ikke? Jo. Men som regel, så er det... Jeg skal lige flytte den stol her, ellers skal jeg ikke spille om. Du gør. Jeg kan godt lide at gå på kro om natten, ikke? Jo. Sådan ved to-tiden, ikke? Og gå ud og få en bar eller tag eller sådan noget, ikke? Og ryge et par cigarer, du ved, ikke? Og hygge mig lidt med folk, ikke? Og når jeg så går hjem derfra sådan efter en halvanden times tid, så er jeg som regel vældig opløftet. Mm. Og så skal jeg hjem og have fat i gitaren, og så åbner jeg for en båndoptager og spiller meget lavt på en rytmeboks, ikke? Og spiller meget lavt på gitaren, så naboen ikke hører mig, ikke? Og damen. Så sidder der, så ryger der om melodier ud, så det basker, ikke? Og så men meget, meget sjældent tekster. Meget sjældent tekster. Kan du give et eksempel på en tekst, du har skrevet, hvor du har været, og hvor du har været tilfreds? Hvor du tænkte, det der, det slap jeg godt fra. Nej, jeg kan give et eksempel, hvor melodien og teksten kom på samme tid. Det er meget sjældent. Ja. Det var den, der hedder Blipbot. Ja. Der kom det på samme tid. Og det var lige en morgen, da jeg vågnede. Jeg var ikke engang beruset. Jeg var fuldstændig stanghammerende straight efter 8 timers søvn. Der vågnede jeg lige det der øjeblik mellem søvn og vågen. Der stod den bare sådan lige foran mig.
alle fem vers, og melodien og hele balladen, og jeg strøg ind til en båndoptager og en guitar, og bankede det ned. Altså, det var et kapløb med tiden, ikke? For jeg kunne ikke nå at skrive det. Og jeg tænkte, nej, bare jeg kan glemme sidste vers, når jeg er nået til tredje, ikke? Men jeg fik halet den hjem, og det var pragtfuldt. Men det er som regel ikke. Som regel, så bliver det, så er det sådan, at man har lavet melodien, og så... Nå, nu har vi 12 melodier, eller 14 melodier, plus dem, der er kasseret, ikke? Og så siger impresarioen, nu skal du hjem og lave tekster, men, ikke? Men, okay. Og ja. Så går du hjem og så laver. Betyder det så, når det er så svært og vanskeligt at lave en tekst, er du så stoltere af en god tekst, end af en god melodi? Nej, egentlig ikke. Nej. Jeg er egentlig heller ikke stolt af det. Jeg er glad. Altså, stolt, nej, det er jeg egentlig ikke. Er du blevet bedre til at skrive tekster? Kan man blive bedre til det over tid? Det håber jeg. Men det er jo meget sjældent, at kunstnere og artister bliver bedre med tiden. Altså, de fleste er jo bedst i deres ungdom, men der er undtagelser. Altså, Thomas Mann, han skrev Dr. Faustus, så vidt jeg ved, ret kort tid før han døde. Ja. Og det synes jeg er hans mesterværk, ikke? Så vidt jeg ved, Dostojevskij skrev Brødrene Karamazov også lige før han døde. Altså, hvor han også var en gammel mand, og det synes jeg også er hans bedste. Men som regel bliver vi dårligere. Elvis blev jo ikke bedre med tiden. Og sidste spørgsmål, Kim Larsen. Du sagde, da vi snakkede sammen forleden dag omkring sangskrivning, at du gerne vil forsøge at komme uden om dig selv, ja. Når du skriver sang. Hvad betyder det? Det betyder, at man ved jo godt, at man gentager sig selv hele tiden. Man er ikke Michael Jackson, der laver ansigtet om hvert andet år, vel? Altså, så man er jo og bliver den samme. Tværtimod, så bliver man ældre og grimmere, og måske sløver i optrækket, ikke? Men man tænker også, nå, det har jeg lavet, det der, ikke? Kan jeg prøve at komme forbi det, ikke? Det var et udtryk, jeg fik fra Dirk Passer. De spurgte ham, hvordan det var at spille inde i glassalen, så sagde han, ja, når man går ned i garderoben, så prøver man jo på at komme forbi sig selv, ikke? Og dengang forstod jeg det ikke så godt, for der var jeg ret ny i faget, ikke? Men nu forstår jeg det. Altså, man prøver på, ej, nu ikke det der, den har du lavet, ikke? Kom nu videre, mand, ikke? Og selvfølgelig kan man ikke komme videre, altså. Man er jo fanget i sit eget jeg, ikke? Men man vigtigt, håber alligevel at prøve. Og det er vigtigt at prøve, ikke? Selvfølgelig. Det er jo klart. Det er det samme sammenhold, ikke? Eller på at opretholde demokratiet. Man skal prøve. Det bliver det sidste ord i aften, men ikke helt alligevel, for vi skal høre et nummer fra den nye plade. Hvad skal vi høre? Vi skal høre en sang, der handler om de danske drenge nede i Afghanistan. Og jeg synes jo personligt, at det er fuldstændig vanvittigt, at vi er med til at besætte et andet land. Mm. Ligesom det var vanvittigt, da tyskerne besatte Danmark, ikke? Men samtidig, når jeg så møder de der drenge der, så siger jeg til dem, dem møder jeg jo også på kro, du ved, ikke? Når jo. De er hjemme på orlov og sådan noget. Og så står de jo og fortæller om det der, så siger jeg, fatter ikke, I hvad der ned? Nej, men altså, det er jo for at gøre en forskel, så siger jeg, en forskel på hvad? Og det kan de aldrig svare på. Kan de ikke det? Nej, det svar har jeg ikke fået endnu. De siger noget med demokrati og sådan noget. Så siger, demokrati, det er da noget med at forsvare på sin egen jord. Men altså, skal du ikke ud til et andet land for at forsvare demokrati? Men kan man ikke det, når du åbner pladen med sangen? Det, jeg så vil sige, det er, at jeg har også medfølelse med dem. Det er, jeg står ikke kun og forbander dem, jeg har også medfølelse med dem. Selvom jeg er uenig med dem, så ved jeg godt, at hvis jeg var lukket derned af nogle gamle generaler, ja. Som 19-20-årige, under påskud for at gøre en forskel, og lige pludselig var dernede, langt fra min kæreste, langt fra far og mor, langt fra det hele, omgivet af folk, jeg ikke må stole på, altså jeg mener, Taliban og sådan nogen der, så vil jeg længes meget hjem. Men gør det ikke en forskel? Gør det ikke en forskel af det, at man har danske soldater og internationale soldater i Afghanistan? Det er en dårlig forskel, synes jeg. De millioner af piger, der kommer i skole i dag, gør det ikke en forskel for det? Hvad for nogle millioner af piger, der kommer i skole? Nå, dernede? I Afghanistan? Jeg synes ikke, man kan blande sig i andet lands andre anlægner. Det synes jeg ikke, man kan. Men gør det ikke en forskel, at man kan sende millioner af piger i skole? Jamen, kan man det? Det gør man kan nu. Kan man det? Det gør man nu. Og vil det ikke være sket alligevel? Hvis vi ikke havde været der? Ja. Tror du det? Jeg tror ikke, de er dummere, end vi er. Det bliver det sidste ord, jeg har. Okay. Kim Larsen, mine damer her. Tak. Det er bare mig igen, for jeg har det af helvede til, og jeg længes hjem, hjem til dig, min egen, og din kærlige far, hvem der lå i din seng nu, og viskede dit navn. Hør nu blæser rebellion, så er det op, soldat. Ud at blive slået ihjel, men du får det godt betalt. Det lige mig med det femte bud, bare du gør honnør. Se hvor blodet farver solen rød, imens jeg kører. To me.
af barbar og den hellige krig. Og bare de topper, de skyder forbi. Du, du, mellem himmel og helvede, du skulle prøve det selv. Bare for at gøre en forskel. Du-di-du-di, du-di-du-di-du-di, du-di-du-di, du-di-du-di-du-di. Hallo, min elskede, så er det mig igen. Bare du ikke går og får dig en anden ven. Måske blev du træt af at vente i en evighed. Farvel, min engel, for nu skal jeg afsted. Ud til mine bobber og den hellige krig. Og bare de topper, de skyder forbi. Himmel og helvede, du skulle prøve det selv, bare for at gøre en forskel.